Ufuna ukubaleka wenzana unanga baleka. Ufuna ukubaleka wenzana unanga baleka. Simbona ngi. Brugen af moderne informations- og kommunikationsteknologi fortsætter med at vokse. I dag er der over 7 milliarder mobiltelefonabonnementer, og det er nogenlunde lige så mange, som der er mennesker på kloden. Mobilnettet er udbygget, så en stor del af jordens befolkning i dag har mobildækning, men adgangen til at bruge moderne kommunikationsformer og teknologi, som computere og hurtige internetforbindelser, er meget forskellig fra land til land. I 2013 havde næsten alle husstande i Danmark en computer. I Vietnam havde hver femte familie eller 20% en hjemmecomputer. Men under 5% af Tanzanias befolkning havde en computer i hjemmet. I dag er næsten 3 milliarder mennesker online. Det svarer til ca. 40% af verdens befolkning. Den, der er online, har hele verden som handelsplads og nyhedscenter. De får dugfriske nyheder om priser på varer, nye tendenser og nye åbninger for produktion og samarbejde. Men for over halvdelen af jordens befolkning er internettet ikke en del af hverdagen. At dem bor de 90% i udviklingslande. I et land som Danmark bruger næsten hele befolkningen internettet, mens det i Tanzania kun er 5% eller hver 20. indbygger. Hvis vi alle skal kunne være en del af det globale fællesskab og aktive på de sociale medier, så skal der være internetforbindelser til rådighed overalt og til priser, som alle har råd til. Udbredelsen af mobiltelefoni i Afrika har ændret millioner af menneskers liv. En af dem er Rajabu Juma fra landsbyen Kesabu i Tanzania. Hallo mange. Han er landmand, og han lever af at sælge sine bønner til opkøbere. Rajabu Juma husker tydeligt, hvor svært det var før de fik mobiltelefoner. Også i storbyen er mobiltelefonerne blevet helt uundværlige. Now as we use our mobile phones for even transfer money from one person to another, the connection transfer money from one bank to another. So the mobile phone has just improved the way of our life in Tanzania. Et andet mærkbart fremskridt er internettet. Ikke bare på computere, men også på telefoner. Det giver helt nye muligheder for udvikling og mobilitet. Some of the opportunities we get them through the phone, you know, through the internet, because I actually use a phone for internet. Such that I've actually thrown applications in job applications to so many organizations. So I would just find an email just there, and then they are telling me that you should come for interviews tomorrow. You know, so it has actually changed my life.